alle sammen. I dag, der skal jeg lægge noget makeup på mig, og det er lidt noget andet, end hvad jeg har gjort før. Og jeg har altså ikke det der ring light og alle de der makeup products og alle de der beauty goals. Men jeg har i hvert fald noget. Jeg har min mascara, og den der til, man bruger til øjnene, og den der, som man bruger til beauty blenderen. Jeg har ikke en rigtig en. Det er bare, hvad jeg fik, og det er jeg rigtig glad for. Okay. Så jeg tænkte, at vi skal starte med den der. Den gør sådan din hoved, sådan hvis jeg drar en pimple eller noget. Den lægger jeg så egentlig bare på. Nu kommer jeg lige lidt tættere på. Jeg har elsket makeup i rigtig lang tid. Jeg har prøvet i lang tid, og jeg laver ikke de der cat eyes, hvor de gør sådan ud her, fordi det er rigtig dårligt. Men jeg prøver bare på at gøre ting. Jeg gør det ikke rigtig meget ved nakken, jeg ved ikke helt hvorfor. Og så tror jeg egentlig, at jeg vil bruge der er en pink farve lige der. Jeg ved ikke om I kan se den, men det er den, som jeg vil bruge. Og jeg har jo ikke det der, som jeg har sagt, jeg har ikke det der alle de der seje makeup ting og et rigtig kamera, for jeg filmer det sådan set på min telefon, så jeg kan jo ikke sådan stoppe den. Hvis der er nogen, som der vil hjælpe mig med det der med, hvordan man stopper den, så vil jeg være rigtig glad for det. Det er også helt okay, hvis du ikke kan hjælpe med det. Det ser ikke særlig godt ud. Nå. Så tager vi mascara på. Det er da rigtig farligt. Hvad du tror. Man kan ikke rigtig se det, men det er fordi, at jeg er på min telefon lige nu. Min mor har ikke råd til sådan kamera og alle de der ring light og alt muligt. Men jeg bruger min telefon, og jeg håber, at det er okay. Det ser ikke rigtig godt ud indtil videre, men jeg har ikke det der highlight og det der powder noget, fordi det er jeg ikke rigtig god til. og så tager jeg bare lidt af mit blush. Og så blander jeg det jo ind, ligesom alle de der folk gør. Jeg er ikke særlig god til det her, men jeg prøver bare. Okay. Skal det ikke noget? Wow, det ser faktisk rigtig godt ud. Nå, okay. Nu ved jeg, hvad han er med en pause. Alle de der beauty goals, som James Charles, han der Batman. I ved jo ikke, at jeg er i live, men det kan være, at jeg kan tale engelsk, så kan de finde mig. Det er ikke særlig godt makeup det her. Jeg har ikke lidt rigtig meget på endnu. Men jeg tror, hvis det er okay. Og jeg har et rigtig ikke særlig sort værelse.
Så jeg har ikke alle de der pige-ting, som andre piger har. Men jeg har ikke haft en pige-ting. Min storesøster vil ikke rigtig have pige-ting. Så hun er mere en af de der tomboy. Det er lidt irriterende, fordi det er bare hver gang, så kan man høre hende, som hun siger, jeg kan ikke lide makeup. Jeg kan ikke lide dit pige-ting. Jeg kan ikke lide dit pige-ting. Og jeg bliver jeg rigtig irriteret over, men... Så hvis jeg... Et sekund. Skal jeg lige tage det op igen? Det er for ned. Perfekt. Okay. Og så skal jeg sådan se mig sådan tilbage lidt. Perfekt. Jeg bliver lige hurtig. Og jeg har ikke sådan en computer, som hvor man kan sådan gøre det der edit noget, men det vil jeg faktisk rigtig gerne have, men som jeg har sagt, det har min mor er god til. Skriv i kommentaren, hvis jeg stadigvæk har de der tænkekort fra jul. Jeg har rigtig mange af dem. Ja. Jeg bare tænker over det.